ekspert 12 år under. Gaten står med nummer 1. Boris Hagen herren lige i København. Med nummer 6 er det Mark Fendt Bjerringbro. Og med nummer 5 er det Martin Møller Haderslev. Med nummer 16, Gustav Hovedet Stærk København. Vi har med nummer 2 er det Jimmy Jakobsen Haderslev. Så har vi med nummer 7, Esben Bryl Tønder. Med nummer 3, Rasmus Stævns Herborg. Og med nummer W7, Andreas Høgen Bjerringbro. Der gik gaten. Boris Hagen Herrenvig. Boris Hagen Herrenvig. Og det er foran Mark Fendt. Martin Møller træer. Og vi har Jakobsen udvendig. Jimmy Jakobsen træer nu. Boris Hagen Herrenvig. Mark Fendt 2. Jimmy Jakobsen træer. Martin Møller 4. Gustav Ole Stærk 5. Men Boris Hagen herren lige med nummer 1 på pladen. Han tager den i dagens A-finale. Ekspert 12 år under. Foran Mark Fendt. Og Jimmy Jakobsen 3 og Martin Møller 4. Gustav Ole Stærk 5.